Hej YouTube, det er Flag igen, og nu er vi tilbage med Flashfire-sættet. Det bliver episode 3 der. Og ja, let's jump straight to the packs. Men først vil jeg lige sige, at Kangaskhan her, han er stadig salg. Der er ikke nogen, der har budt endnu. Men ja, nu får vi se, hvad det næste bringer, om der er nogen, der er interesseret i det. Sådan, nu er vi klar. 9 packs med Flashfire, hvor vi starter med Prior. Vi starter med en Sentret. Og som altid, KCR. Og Sucker. Sentret. Duskull, Roselia, Goomy, Flabébé, Dusclops, Pidgeotto, Starling Megaphone, Sentret Reverse, og en Fortress, Regular Rare. Ja, ja. Monik, der skal komme en eller anden fuglart fra det her sæt. Jeg tvivler, de kun putter normalt ikke, så hvis de gør, så bliver næsten lidt sad. Men ja. 1, 2, 3, 2 to the back. Og starter med en Esper. Barnacle. Sveal. Caterpie. Nary. Blacksmith. Sneasel. Miltank. Pineapple Reverse. Nå, kan jeg lige se, om jeg kan finde den? Oh, den er faktisk lige her. Sådan. Så har vi to Goodra. Ja, endelig skriv, hvis I er interesseret i en af de Goodra. Nå. Allerede double up på et sæt med 106 kort plus Secret Grass. Udmærket. Chazari. Lad os se, om I kan gøre det. Gode. Bom, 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 bom. Vi starter med en Sandile, Bergsmite, Binaco, Spiel. Godt, Chris. Venary, Luxio, Maractus, Nuzleaf, Spiel. Spiel, Reverse. On Meowstic. Regular Rare. Holy moly. Det er ikke det sådan en moonset, kan jeg godt mærke. Der sker lidt mindre. Men jeg er stadigvæk glad for de kort, jeg får her. For jeg kan godt lide artworket på borten. Grysel, Sandile, Ponyta, Sneasel, Seedot, Torkoal, Magnetic Storm, Celio, Thick Shovel, On Foot. Mange pakker er ikke endnu. Fem endnu, mand. Masser. Lad os se. Endelig fortæl mig, hvad I får i de der codes. Altså, jeg spillede en lille smule Pokémon. Men ja, det blev semi-hurtigt kedeligt igen. Det gik en måned eller to, så var det ikke så sjovt mere. Grogorok, Blacksmith, Loftisk, Jinx. What the f***, man? Altså, får jeg et helt playset måske, eller hvad? Ah, wonder. Nå, det er det mindste Milotic. Der er bare et eller andet ved den Pokémon, jeg synes, der ser
majestætisk udagtig. Jeg ved ikke, hvad der er, men... Ja. Nå, to dubletter. Det er... Det er en mærkelig boks, det her. Jeg tror næsten, det... Hvis vi får det samme EX, så bliver jeg lidt trist, fordi så tror jeg næsten ikke, får noget full art. Full. Men dengang jeg spillede Pokémon på online, ja, det... Der var bare mest sjov spas. Der var ikke så meget strategi. Det var bare de kort, jeg nærmest kunne lide. Der var fandme ikke meget af de gode kort, jeg havde. Jeg havde dog Shaman og sådan lidt Gear Seekers. Sådan. Men det var stadig, det var godt nok skrattet, jeg havde. Nå, tilbage lige en Palpat, Russell Raid, Fairy Torch, Blitzling, On Ball Rain, Rare. Tre nu. Den sidste episode af X-Y-sættet, eller Flashfire-sættet her, der bliver det, tror jeg kan se det over. Jeg tror, jeg snød jeg lidt i starten. Bum. 3 og 2. Nu håber jeg ikke, jeg fucker det op. Vi starter med en Spritzy. Seedot. Skrelp. Shinx. Scraggy. Ultra Ball. I need that from Sun and Moon. Graveler. Thick Shovel, Trick Shovel, tak. Graveler. Mandragalga, som jeg også har fået engang. Ja. Det kan bare ikke passe. Der skal være mere. Ja. Spritz igen, er det samme. Jeg kan ikke huske den anden, men Spritz var en af dem, der startede. Okay. Spritzy, Litleo, det er ikke samme. Duskull, Flitling, Helioptile, Pidioto, Lad os lige. Sandai Reverse. Hey, Toxicro! Toxicro EX, hvor nice. Fra de lidt nyere sæt, så har jeg også en stor fan af Toxicroak. Og der er vel også det full art version af det her kort, jeg også gerne vil have, men... Jeg vil hellere have de to andre, for de er lidt mere værd i value, men... Nice. Så. Ikke ringe. Og så holder vi den kørende med 1 EX per episode, måske. Det er mindre. Den sidste pack bliver noget voldsomt. Og... Kode til jer. 3, 2, tilbage. Og flip around. Og vi starter med en Gurmy. Caterpie. Geodude. Helioptile. Bonary. Blood. Pokémon Fan Club. Lidt stadig brugt. Som... The TCG format, ved jeg ikke. Love Disc, Skrelp, og ham med det sjove navn, og som ikke ligner en Pokémon i min univers, men Dan. Barbaracle. Barbaracle. Glem det. Nå, så tror jeg, vi får lavet den her video færdig, og får ryddet op til at gøre klar til den næste shoot med Flashfire-sættet. Jeg håber, I nåede videoen. Hvis I er interesseret i nogle af pulsene her, så skriv til mig over Facebook eller nede i comment section nedenunder. Og så ses vi til næste video med Flashfire. Det her har været Flagge. Vi ses.